Ja, vi spiller mere GTA, og der ligger penge. Tak du. Løb! Jeg bliver mig udødelig, så de kan ikke gøre noget. Det er sådan en dans på roser. Vi skal lige... Så der er en super jump. Nu skal jeg bare have moon gravity på. Der. Sådan. Ja! Oh yeah! I kan ikke slå mig ihjel. Au. Det gjorde Kines. Løb. Prøv lige at se, hvad den her gør. Ses i næste episode.